Hvornår gik det op for dig, at din mand i virkeligheden slet ikke er jøde? Men jeg kommer ikke til at kommentere mere på det. Jeg har sagt det, der er, og jeg kommer ikke til at gå ind i detaljer om det her, uanset hvad jeg er. За Россию! За победу! Ура!